Hej! I dag vil jeg gerne vise jer, hvordan man spiser Mathias. Oreo. Og det går man ved at drej slik og dyp den i mælk. Vi åbner lige pakken. Hvad gør man egentlig derinde? Her. Ja. Så tager vi lige en pakke her. Der er sgu ikke noget i. Jeg har den. Jeg tror jeg har den. Ja, den er her. Sådan. Ja, som I nok har bemærket på indpakningen. Nej. Som man nok har bemærket på indpakningen, så er det sgu drypt. Og så skal man dyppe den i mælk, så vi skal sgu nok bruge den. Giv mig dog det her glas mælk for helvede, mand. Jeg har allergi, så jeg ryster lidt. Ja. I skal nok fjerne jeres mobiler og hvad I ellers har. Hvad laver man? Du må skide, du tager min mælk. Au. Reklame! Godt, det skal bøs. Og så er vi tilbage nu. Men jeg skal dreje den. Hvad fanden laver I, mand? Det er min Oreo! Det er min. Det er min. Ja, lige kan man lave en reklame for Oreo. Ja, så er det okay. Så er det okay. Tilbage til det her. Jeg er fandme ikke på det her låg op, vel? Så på drej, det har vi lige gjort, og så slik. Sådan. Sådan slikker. Hov. Røg ned. Og så, Så tog det bedre igen. den sad lige fast på min buks. Så kom dog lige med min Nej! Oreo. Ej! Sætter vi den lige sammen igen, hvordan fanden skal det her lort vende? Sådan der. Der er 2. Det var vi i mælk. Så. Hey, var det dig?